cheese fries. Hvor fanden er mine? Ja, det er ikke dem der. Gå ind og viser dem, at du er brugt til de dem der. Nej, jeg spiser ikke de dem der. Det er min mands mad. Men man kunne bare vise sådan en lille eksemplar på. En lille eksemplar på. Det er vigtigt, at man får så mange grøntsager som muligt. Det er ikke mig, der skal spise det. Ellers mig, jeg har spist min morgenmad. Og så fik jeg nogle blå bær til frokost, så kan jeg ikke spise mere. Men ellers vi er i Tyskland, Flensburg til at være præcis. Og har lidt sådan, vi skulle bare hygge os. Ja. Tak, men rigtig god dag til jer.